Okay, déjame decirle una. Ok, stream o no. Ich finde es gerade unangenehm, man mischt den Arm einfach gut. Ich finde es gerade unangenehm. Das ist wie so ein fucking Jacket. Ich bin die Papier haben wir. Ich glaube aber unangenehm. Italien, naja. August, du willst gerade noch meinen Wiener, dann fahren wir nicht ein Backpack. Quickscope, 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 warte mal, ich muss mir sehen, wie sie sind. Woher, nein, ich muss ja auch noch was vor. Boah, komm, ich muss jetzt mit deinem Tipp. Wo warst du da betroffen? Wo warst du? Nein! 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 Ey, klar! Ja, ja, komm mal. Also, Jesus, also, er ist eine fucking Magie für dich. Ich gebe 10 Euro. Er geht bar in und, er geht in der Fortnite. Er war schon mal der Koste. Ach so, bei der Medien, er ist gönner Zeug für den. Sondern, er ist schon mal der Koste. Ach so, da war es so scam. Full komm. Ey, dann warum hast du das nicht bemerkt genau? Warum hast du das nicht bemerkt genau? Ey, dann. Ich konnte nicht merken, wie ich konnte in den Namen. Ich kann nicht mit dem Namen, okay? Ich hab gar nicht mehr. Wir haben
Nej, nej, nej. Nej, det er okay. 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 Jeg tager huset, hvis det er. Nej. Jeg var heller ikke en Wailing Watch. Wow. Du gider altid op en fucking Wailing Watch. Ej, jeg synes, det er lidt dårligt. Det er fordi, jeg er bange for, at lukke på. Adam, hopper du ikke? Nå jo, det er august. Hvad? Det var, du hopper du ikke lidt sent. Hvor håber du til at tjekke portal, eller hvad? I love the portal. Men bare så nede, det er bare en okay, der lander to team. Ikke spiller på de... Der lander to team, Adam. De europæiske server. Spiller på de amerikanske server. Ja, jeg er rimelig sikker. Hallo, drenge, der lander to hold. Jeg kunne gå på det er de bedste våben, man kan få. Ja, jeg fik også crossbow. Ja, det her er det. Det er fucking godt en crossbow. Crossbow, det var sådan en lifesaver, man kan. Det var en ammo. Er crossbow en lifesaver? Drenge, jeg er lige i kamp. Ja, det er kraftedende, sgu. Jeg har en pinde en ammo. Ej, ham er han irriterende. Er jeg irriterende? Nej. Der er en, der fucking går ind. Så mister han fandme halvdelen af hans krop. Det er bare okay. Det er bare, jeg er lige midt i en kamp. Hvad? Jeg er midt i en kamp. Skudt? Ja, jeg bliver skudt. Nej! Ellen, hjælp mig. Ellen, hjælp mig. Ellen, fucking hjælp mig. Jeg har fået liv tilbage. Ellen, hjælp mig! Ellen, hjælp mig! Marius, hjælp mig! Vi kan rønne dig, men jeg har ingen materialer! Hjælp mig! Jeg kan ikke gøre noget sådan! Jeg har ingen materialer! Den er der bag dig! Er det pickaxe der? Nej! Hjælp mig! Jeg prøver! Som vi prøver! Nej, hallo. Det er det ikke, Adam. Jo, det var. Nej, Søren! Er Søren død? Nej, ja. Søren. Hvem vil gerne have en slup? Jeg vil gerne. Hvem vil jeg så tage lige det der shield på? Jamen, jeg har også noget shield. Jeg har en puzzle. Ja, må jeg få det? Den er meget irriterende. Er det ikke bare lidt? De kommer altså, jeg tror det er over i Arkany. Jeg kan se en. Han prøver at snakke os. Ja, Adam. Han har en time. Prøv at snakke os. Oh fuck. Ej, jeg skulle... Okay, vi kører. Adam, hvad laver du? We need to get high point. Adam. Adam, du dør lige om lidt. Oh nej. Ej, det er spikes. Ej, for at gå så hen til fucking... Okay. Nå, skål. Hallo, jeg har ikke flere materialer. Jeg kan ikke gøre noget. Adam, du skal jo ikke sidde og drikke nu. Sådan. Ja, jeg fik den anden. Ej, det er sygt.
Team, det der. Kasper, drenge, der er en trap. Ja, men så bare lad være med at... Der er to traps. Der er to traps. Her er Adam, jeg ved ikke om du mangler noget. Her er Adam, jeg har shield til August. August, tag shield. Adam, jeg mangler. Bandit! Shit! Der er nogen herovre, drenge. Der er nogen. Tag det på hurtigt. Adam, gem dig. Lad være med at hoppe op i sniper-tunnel. Okay, jeg er klar til at se. Hey, der er en fisk ind, så den dør han. Hvor er sniper? Det er ikke. Jeg har fucking spæt hjemme. Ej, hallo, det der 3, det står i vejen. Det er hvad, man står. Der har 3 kills, det er sygt. Adam, vi kommer til Adam nu, Adam. Okay. Oh my god, nu er der lige ved snakket. Oh no. Hallo, jeg kan ikke se noget fra det der 3. Nu kan han ikke. Okay, Marius, skærme. Arh, du skal højt ramme ham. Åh, gå og ramme din person med en sniper. Han sagde med de rigtig gode ord at ramme ham. I skal højt på ham. Skal I snipe lige? Ja, Marius blev snipet. Det er rigtig godt. Åh, fuck. Og hvis ikke der... Øj! Ikke næsten. Jeg havde det der 3. Læg lige de der 3. Så kan du lige have. Sådan der. Fik ham. Fik ham. Jeg fik ham. Godt, August. August! Jeg fik ham også, Adam. Jeg fik også en. Det var godt, det der. Ja. Mange kills har du? 2. Okay, jeg er 3. Jeg vil gerne have lidt heavy bullets. Jamen, jeg har heller ikke. Hvor mange har du? 51. Okay, du har mere end mig. Jeg har 41. Jeg har 31. Jeg har 31. Oh, fuck. Jeg kan ikke lide, om der er en mand der. Hvor mange har du nu? Jeg har 62. Må jeg få lidt? Jamen, der ham den anden. Hvor døde han henne? Jamen, den anden havde kun crossbow. Nå. Tak. Okay. Okay. Okay, mange kills har vi i alt. Vi har 6, 7, 8 kills i alt. Det er faktisk ret godt, når det er det. Det er faktisk ret godt, når det er det her... Mode, game mode. Hvor mange har du, Miles? Jeg har 3. Adam havde 3. Og du havde... Hvad havde du? Du havde 2, okay. Så har jeg 8 kills. Det er faktisk ret godt, når det er det nye game mode. Altså, jeg har ingen materialer. Jeg har heller ikke en skid. Det er dig, der samler de fleste op. Pas på. Der kan godt være traps. Åh, oh, jeg fik et job der. Jeg har kun 27, 3 og 40 mursten. Er I med på no-scope? Gå ind og tag den hemmelige. Hvor? Inden, Marius. Jamen, jeg prøver bare at lave no-scope. Er det taget de der 2 kister? Den er taget. Ja, du ved det godt. Der har været nogen. Også, jeg synes, vi skal gå op mod Dusty Depot. Dusty Depot. Dusty Depot. Han siger Dusty Depot. Det er Dusty Depot. Ja, Adam, han siger bare Dusty Depot. Dusty Depot. Prøv at gå derimod. Jamen, der er sikkert nogen, der står og camper derinde. Jamen, så kan du bare ikke få nogen. Okay, kom, vi går over mod Dusty.
What? I ain't dying though. Der var ikke nogen af dem. Der er en der var på. Og han har vist set dig. Holy shit, han var der. Jeg tror, han var over ved bunkeren der. High point. Jeg har næsten ikke mere materialer. Kom nu, peak. Lille pump. Ja, det var mig. Men det handler vist ikke alt for god ham der, Mads. Kom, hvor? Han er heller ikke særlig god, hold da heller. Nej, han er noob. Jeg ved også, at han ramte. Han kunne ikke ramme Mario, hvis det er han Mario for stille, sådan set. Mario, fuck, rush. Nå, fordi der er sikkert også nogen over mod et andet sted. Ja, men så kan jeg bare rushe dem tilbage. Kan jeg rushe ham? Starten. Nej, vi kan godt snipe ham. Tag hans base. Måske, nej, jeg dør. Nej, det gør jeg ikke. Det var ikke dumt. Ja. Jeg havde ikke mere materialer. Hallo, jeg har ikke mere materialer. Ved dig er der ikke sådan en blå linje rundt over. Hvad? Er der ikke også sådan en lyse streg rundt under deres liv og Nej. Er der ikke? Hvad har du det med mig? Må jeg gerne se de skrærer nu? Men han kan ikke dele, for han er på PlayStation. Ja, ikke. Nå, men er han ikke på sin bombe? Jo. Jeg kan bare slå webcam til. Åh, hvad sker der? Hvad er det? Jeg kan bare slå webcam til herovre. August, det var faktisk lige mit kill. Streamer. Adam, prøv lige at kigge det der kill på stream. Jeg ved ikke, jeg har ikke set. Nej, jeg vil ikke se. Hvor mange har du? Ja, det må du gerne. Jeg har kun 27. Du kan få 30. Hvorfor er det sådan, på den? Vi bare lægge over til ham. Så er det sådan noget rundt. Jeg ved ikke, har du nogen materialer? Jeg har ingen materialer. Rundt om hvad? Rundt om hvad? Altså sådan rundt om deres liv. Og skyld. Sådan en cirkel. Hvad fanden tager jeg? Er der ikke en cirkel? Altså sådan en firkant. Du ved godt, hvor livet er, og skyldet er. Ja. Så rundt om den, der er der sådan, en lys. Kom vi går op i baserne igen. Men du skyldte dig, om den er blå. Ja, det er mig. Rundt om den. Men du skyldte dig, der er blå. Jeg ved det ikke. Den er bare sådan rundt om den. Hvad for? Ja, det synes jeg, det er fucking mærkeligt. Men Adam, prøv lige at gå ind og følge min stream. Den her Marius Holborg. Jeg kommer lige tilbage. Ej, hvorfor kan jeg ikke edit? Nå, sådan der. Lige ned. Jamen, jeg skal lige op. Og hvad er det nu, du fælder træer? Jeg tager sniperskud. Ej, hallo, kom nu. Jeg følger allerede din stream. Jamen, det var Adam. Jeg ved bare ikke, hvor de kommer fra. Ja, jeg ved bare ikke, hvor de kommer fra, August. Lige hernede. Der. Hvem er det? 330.
August. Aber to. Jeg bygger lige bag og sådan. Okay, der er nogen over mod Dusty. Ej, hallo. Ja, jamen, det er sikkert ikke noget. Okay, August, jeg bygger mig ud i siden, og så står jeg der. Jamen, det er sikkert ikke noget. Det er sikkert ikke noget. Tæt på ham. Der er en ting, der sker, når man får noget ting slidt. Hvis vi ved, hvad det ord betyder. Ram ham. Hvor... Hvor er Dusty? Jamen, de er lige hernede. Nordvest. Jeg er Adam her. Jeg smadrer lige den der kist. Det er der, man smadrer dem. Nå, ellers er der en anden, der får den. Fordi jeg må jo ikke... Hvad er noget godt i? Hvad nu, hvis der er noget godt i den? Åh, jeg eliminerede en! Ej, det var en trap! August, det var en trap! Jeg eliminerede en med en trap! Pas på, at der er nogen. Jeg siger, hvor der var, siger. Der er nogen, der kom op i det. Hvordan? Fuck, det var godt, det der. De gik bare ind i vores dør. Drenge, fem kills. Fucking dør, det var dumt. Fem kills. Drenge, fem kills. To kills. Jeg vil gerne have droppet, for jeg vil have liv i det. Ja. Marius. Jeg skal have bandagen. Ja, altså... Det er min. Særligt. Det er min act. Gold. Jeg tager også løb. Marius, må jeg gerne få den? Må jeg se. Fire tilbage, August. Hvad? Fire til. Skal vi bare gå lidt ind i cirklen, og så skynde os at bygge? Adam, hvad er du her? Jeg har ikke en skid med materialer. Prøv på. Adam, hvad er du her? Prøv at hukke lidt. Ikke. Prøv at hukke lidt. Bag os. Okay, det er åbenbart normalt. Han siger, det er normalt, at der kommer der blå der. Okay. Det her så vist ikke, og det var sådan også for glitch. Ja, hvor er der 6 tilbage? Nej! Majs, han er bag dig, i den snakkertårn! Du er bag dig. Hygge dog. Jeg har ikke nogen materialer. Han er nede i det der woodhus. Marius, ned i det der woodhus. Han er derhenne. Han er på den der woodhus. Du bliver startet, hvis du... Det nytter ikke noget, fordi han er så... Han skyder fucking hurtigt skud afsted. Marius, du bliver nødt til at være derovre. Fordi du kan ikke være sikker. Fordi hvis du kigger ud med... Hvis du kigger ud med ansigtet, så kan det være, at der kommer ind fra den anden side, der bare kan flække dig. Pas på. Jeg har ingen meget træner. Du skal også ind i cirklen. Åh, fuck. Jo. Om nu. Der er også en lige nede ved ærdrukket der. What? What? Hvad sker der? Han lagger! Jeg har det på stream, drenge! Han har det på stream! Han gemmer sig en busk. Han gemmer sig en busk, men det er på bilen. What the fuck? Halløj. What? Ind i cirklen! Nej, han er stadig nede i Dusty. What? Hvem er der den? Det er en glitch. Med nuggets. Jeg tror, det var en glitch. Jeg tror, den
Oh, fuck! Fuck, der er en hacker. Det tror jeg. Nej, han er en hacker, jeg ved det. Hvad fanden skal man gøre? Prøv lige at skrue lidt til fra, så kan du se. Der på stream, prøv lige at gå op på stream. Og så skrue sådan prøv lige at kigge ham der. Nej, nej, du skal tilbage. Du skal tilbage. Nå, far, det må du selv bestemme. Hey, no, subscribe lige til min YouTube-kanal. Den er meget smålbrød. Marius, kan du ikke komme mig til mod? Altså, inde på syv personer, der ser. Jo, det kan jeg godt. Inde på din YouTube. Marius fra Aalborg. Sådan der, August. Jeg kan lige se noget. Okay, ready? Godt. Det er bare, fordi jeg kan bande folk. Løvens hule. Nej, jeg vil anbefale dig at sætte Nightbot til, fordi han sender links og sådan noget. Og han kan skrive, hvor mange vins du har fået. Der er 6, der ser med. Jeg er en af dem. Jeg kan bede. Må jeg? Jeg hedder Jeff Bill. Så, nu vinder vi den. Hvem er Jeff? Jeff Bill? Det er mig. Jeff Pilgrim. Jeff Pilgrim. Ja, det er ikke godt navn. Kan du godt komme til mod? Jeff. Jeg tænkte lige, hvem er Jeff? Og jeg sagde faktisk. Åh, jeg havde det der. Jo. Så det er sådan her, du stressbygger. Jeg har så meget stressbygger, som du siger, man gør. Jeg løber bare og sætter sådan alle mulige væg. Hvad er sådan, hvor du også kigger rundt i cirkler og sådan noget, så ja, men du fuck, det er stadig fucking... What? Nå. No. Det der mig, sådan her, et af det stressbyt for mig. Fanden, August. Jeg fanden det der for noget lort. Det er næsten lige så lort som mit jyse, eller? Ej, det er ikke godt. Det er rigtig godt til at pøve det. Det hedder ikke set, kom her i det. Jeff Pilgrim. Nej, Adam, nej. Lonely. Ja. Retail. Ja, meget mere. Nej, det er mere populært. Vi kan også bare tage det her sted, drenge. Vi kan også bare tage her. Drenge, vi kan også bare tage her. Ja, vi har Factory. Ja, vi tager Factory. Nej, der den er virkelig mange. Ja, vi flækker. Kan vi firekamp med Adam? Nej, så vi er døde. Eller vi kan prøve. Jeg flækker ham med en håndpistol, drenge. Jeg har en håndpistol. My little pump. Adam, det der, det hjælper ingenting. Jeg hører Adam. Kom nu, Adam. Hallo, han er derinde. Jeg så ham. Jeg kan gøre mig i chok. Hvem gør dig i chok? Hey, hvem er han lige tog min pump lige foran mig? Så giv mig min tactical. Det ved jeg ikke, jeg giv
mig min tactical, så giv mig min tactical. Giv mig min tactical. Jeg vil lige se nu. Han har one shot. Han har one shot, Maj. Maj, han har one shot. Maj, han har one shot. Yeah. Fik du ham? Ja, jeg fik ham. Jeg har tactical lige om lidt. Shit, det er ham lige, så... Vi skal have 85 liv med en shotgun. Kunne jeg få det skud? Ja, du kan godt give mig nogle skud. Jeg har ingen skud. Jeg har tre i den her. Nu har jeg en shotgun skud, jeg kan få. Søren, jeg har... Ja, nu har du en shotgun skud. Jeg har ingen. Jeg har tre. Så. Jeg har ingen. Adam, har du også lidt til mig? Ja, bare kom op. Ja. Jeg har shield til Søren. Men. Jeg har shield. Christian, han må jeg også få lidt. Jeg har kun en. Adam, har du noget shotgun bullets til mig? Alle har til mig. Shotgun. Ja, jeg har ingen. Ligesom. Og sådan har vi alle. Vi har altid brug for skud. Jeg kom lige til at bruge alle mine. Nå, rip. Kom, drenge. Skal vi gå over mod Salty? Ja, jeg giver lige halvdelen. Jeg har ingen skud. Adam, løb bag dig. Bag dig tilbage. Få lige halvdelen tilbage. Fuck, jeg vil helt gerne have en pump lige nu. Jeg har en pump. Åh ja. Pumpy! Nej, kom. Hvor er I på vej hen? Salty. Vi er på vej til Salty. Jeg falder lige på et navn. Salty. Og bliver skudt efter, eller hvad? Ja. Eller er det jer, der skyder først? Det. Han var sjov udenom. Og drenge, hvor er han? Drenge, jeg har 48 liv. Hjælp mig. 48 hvad? Liv. Ja, han har kastet... Jeg går op på... Jeg går med, Adam. Jeg går med. Men er der en, jeg ikke kan kaste på? Ja, der er mange. Ja. Adam, har du noget bandage? Vi har high point. Adam, har du noget bandage? Jeg har intet liv. Fuck, jeg er stresset lige der. Jeg har bandage. Hvad tog du? Jeg har ikke noget. Jeg har bandage. Hjælp, Marco. Nå, tak. Er det for sent nu? Vi kan ikke gøre noget, når han rusher. Jeg tror, I kom hjem til mig. Men vi var heroppe. Jeg fucking på, Adam. Der er en, der sidder inde under trappen og tager med. Hvad er den her? Jeg har en over! Drenge! Adam, jeg kom lige og one-shotted ham med en tactical. Jeg får hjælp, hallo. Jeg one-shotted ham med en tactical. Jeg kalder på Christian. Hallo, Adam. Adam, jeg one-shotted ham med en tactical. Det der, det var sygt. Med en tactical shotgun. Jamen, jeg har også ramt ham, Marius. Jeg havde også ramt ham. Nej, men det var helt anden, der kom. Er nogen, der har nogle shotgun bullets? Jeg har kun 5. Jamen, han havde jeg også fucking... Jeg så ham, skulle jeg ikke. Det sagde jeg også. Søren, kan vi ikke lige dele lidt bandage? Og har nogen af jer skud til dem? Har nogen af jer skud til dem? Jeg har også skud til dem. Jeg har 125. Har du 125? Jeg har kun 30. Her, det her, det er til Søren. Det er til mig, det der. Nå, og I får bare lige mange. Her, Søren. Nej, du tog begge, gjorde du? Jeg har fået en. Er nogen, der har shotgun bullets? Jeg har ingen. Jeg har nogen. Det er fint nok, eller vil du have mere? Ja, tak. Må jeg gerne få lidt flere, hvis du har mange? Altså, jeg har kun 11. Hvor mange skud har du, Adam? Ja, hvor mange skud har du nu? Nu har jeg 7. Jeg har 7. Du skal have mere, så. Nu har jeg 12. Adam! Adam, kom herhen. Tak. Jeg har minigun. Vil nogen af jer gerne have den? Nej, ja. Tak. Nej. Okay, jeg tager kurs på. Du også skal få skud. Jo.
Man kan få skud til den. Nej, og ja, i form, i form, i form. Hvis der er lige... Hold, prøv lige at se den her. Hvad er det? Der er ingen, det var sygt fint, det der. Vi skal have noget bandage. Kom, vi prøver at finde noget. Nej, det er bare jeg mig. Jeg har noget bandage. Kom her, kom her, kom her, kom her. Har du noget bandage? Jeg har noget bandage. Ah, tak. Adam, vi laver lige et dance party, kom. Og Søren. Adam, kan du holde det igen? Kan du holde det? Ja, ja. Prøv at se sådan en bug, Adam. Prøv at kigge, man kan bevæge sig. Okay, Adam, jeg er med. Og så lader man lige breakdance. Damn. Jeg kommer til at... Så se vores cirkel. Hallo, vi har cirkel med os hver gang. Ja. Hvad sagde jeg? What, drenge? Jeg tror, jeg kan se en der. Ja, jeg ser nogen her. Ser I også nogen over mod 215? Drenge, prøv at se, hvor lidt der er tilbage. Jeg kan ikke se dem. Det kan jeg heller ikke. Prøv at se, hvor lidt. Kommer en gejle missen. Oh, fuck! Rocket! Drenge, rocket! Det er en gejle, det er en gejle! Det er de nye. Pas på. Nu skal det passe fucking på. Drenge, bare bygge ind. Hvorfor kan jeg ikke redigere det her? Jeg gør det sådan. Jeg kan ikke gælde det. Jeg gjorde det. Vi ser faktisk, at det er spåret. Jo, ikke? Nej, hallo, vi dør så meget. Vi skulle efter, eller hvad? Nej, vi skyder! Kom nu, bygge ind, drenge, bygge ind! Ingen gør. Der bare en danser her. Løb! Det er en guided missile. Det er dem, man kan styre af dig. Ja, jeg ved det! Jamen, det hjælper ikke, at vi fucking løb på. Jeg ved sgu ikke, hvad vi skal gøre. Kom, drenge, ind i cirklen. Jeg har ikke nok materialer. Jeg skal bare holde øjnene åben. Fuck. Jeg kan høre, der kommer ind. Efter det. Jo, ja, skyd. Jeg kan høre det. Hvor er det klart? Ej, endelig, jeg har ikke skudt det. Okay, der er en klart. Det har jeg overhovedet ikke. Han de gik efter os mere. Ikke ødelægge træerne. De ved ikke, hvor vi er henne. Jo, de følger efter os, bare ikke med mislen. Nu ved jeg altså, hvor vi er ordentligt, så de får ikke miste. Shit. Ej, jeg er klar til fyr! Nej, lad være med at fyre! De skyder efter nogle andre! Åh, oh, fuck! Nej, det så jeg ikke! Hey, langt for helvede. Ej, det er min fejl, sorry! Har hun lige en trap der, sådan? Har du lige en trap der? Adam, hashtag Adam har lige trapt os. Nej, det er stadigvæk i liv. Ikke meget længere. Men altså, vi kunne også løbe mod dem, og så... Og begge to. Okay. Jeg har lavet en lille lør til, hvis du gerne med. Vi skal have en crossbook, din babe. Jeg ramte en. Godt. Hallo, jeg holder øjnene. Okay. Frank, de har skar alt muligt. Jeg kan lige noget fælde der skud. Hvorfor gør du det under en kamp, Adam? Jeg har brug for materialer, okay? Jeg har brug for materialer under en kamp, så må du leve uden.
Nej, fordi vi ikke er så sådan... Oh. Nej, for... Kom, drikke hernede, kom! Drikke! Jeg er blokeret! Jeg er blokeret! Jeg er blevet så blokeret! De washer. To til højre. Nej! Jeg løber! Nej, vi løber! To til højre, en til venstre. Jeg kan ikke det. Jeg kan tidsplan med det. Hallo! Dreng, kom nu bare. Dreng, kom. Hvis I kan. Nej, jeg gemmer mig her. Jeg gemmer mig. Kom, Adam, vi gemmer til en busk. Det er, han efterlader sig selv. Jamen, I skal også ind i cirklen. I dør bare til cirklen. Kom ind om. De tror, jeg er gået! De tror, jeg er gået! Kom nu, hallo. Kom nu, hallo. Se nu. Jeg er bag! Prøv at spektive mig, jeg er bag i dem her. Shit! Fuck. Jeg løber. Jeg går lige, når det her game er færdigt. Kommer du tilbage? Hvad? Ja? Ja, jeg kommer tilbage. Hvor kan jeg gemme mig? Jeg er klar til det sygeste crossbow kan nogensinde. Hallo shit, der er mange, der skyder efter mig. Nej, jeg havde ikke flere materialer. Ja, jeg kommer tilbage klokken 9. Det har jeg afgivet. August, skal du til X-Factor? Ej, jeg skal se klipfiskerne. Nå. Hvorfor er jeg ikke kommet ud nu? Er noget galt med Fortnite, eller hvad? Okay, jeg sad i gang med load for at komme ind i lobbyen. Ja, det er jeg også. Det var bare med min måske, eller... Loader jeg så stadig. For min der står der, jeg blandet. Ja, for min står der, jeg blandet. Er du bandet, Adam? Jamen, du er bandet. Adam, hvad? Der stod bare alt muligt. Så stod der med rødt tekst. Så stod der alt muligt. Fuck! What? The fuck? Hvad fanden er der? Jeg kan ikke spille Fortnite. Adam, hacker du? Adam, sikker. Man kan lige se din skærm. Vi prøver lige at ringe over en hacker. Man kan så godt lige se din skærm.
den ser, jeg skal vente i 8 minutter, og så går den ud af det. Eller så kan jeg lige over. Jeg viser dig lige over længere. Se, hvor du kan dele din skærm. Og det er... Jeg prøver lige. Jeg ringer til dig nu. Jeg prøver lige at invitere Twitch Nexo. Har den til? Det er fordi, at over hænger, det er til at sige, ja. Nu er lige at smykke over hænger også. Ja. Okay. Du har ikke mute din mic over hænger. Så jeg skal sidde og vente i 8 minutter, og så kommer der sådan en rød skrift. Ja. Jamen det gjorde der også med min. Mute din mikrofon over hænger også. Adam, det gjorde du også med min. Men du kan godt komme ind bagefter. Jamen, det skete også med mig. What? Hallo, drenge. Kan man ikke spille PUBG på mobilen? Jo. Jo, man kan spille PUBG på mobilen. Jeg ser ham der. Hvad hedder han? Jeg ved ikke. Han hedder... Jeg hedder Roots of Survival. Altså, hvis du gerne vil have det på dansk, regler og overlevelse. Jamen, jeg ser sådan en YouTuber, hvor han spiller PUBG på telefonen. Så prøv lige at join mig. Nej, hallo, de er fuld. Hej. Jeg kan ikke lige spille nu. Er det okay? Jeg kan ikke spille. Min mic virker ikke. Okay. Det er bare, at John lidt en, jeg kender. Så skal jeg bare lige sige... Det er dig, der sagde, at du gerne vil... Du. Tak, dude. For jeg skal lige se Luke Spider. Jeg kan se Lucas the Spider. What? The Lucas Spider. What? Look at this spider. Adam, hvornår kommer du ind? Om 4 minutter. Og jeg ser bare lige YouTube. Ja. Hvem er det, der siger et eller andet? Lucas the Spider. Hvem er det? Har du aldrig hørt om Lucas the Spider? Nej. Elegant. Jeg ser en indier lige nu. Sådan en æderkop. Det er sådan en æderkop. En lille æderkop, der hedder Lucas. Han er nemlig sådan. Lucas! Lucas! Lucas the Spider, jeg får se på det. Det er fucking legend nu. Hey, my name is Lucas. Oh my god, don't kill me! Don't! Så jeg ved ikke, hvis han ikke er legende, så ved jeg ikke, hvad legende er. Hvad siger du, han hedder? Hvad siger du, han hedder? Lucas the Spider. Okay. Lucas. Hvad spiller han? Lucas, er det sådan en edderkop med sådan en kæmpe øjne? My name is Lucas.
button lyder mærkeligt. My name is Lucas. And I am a spike. Ej, hallo, det er jeg. Ej, der er på brasiliansk. Jeg skal lige se. Oi, meu nome é Lucas. Eu tenho... Lucas, det er Spider Musical. Hvem er det der? Another way. Magnus. Ind og følg den. Ind og se den. Den er virkelig god. Sådan, hvad er det der for noget, du har sendt? Det var noget, jeg har sagt. Spam. Jeg spammer bare med det. Det var så som jeg gjorde i august. Fucking ikke spam. August. Hvad er det for August, han har sendt? Ja, så begyndte jeg også bare at sende. Hvem fanden er King underscore gaming? Det er heller ikke, det er heller ikke. Hvem fanden er det? Hvem er det? Nå, det er Mathias. Hvem har addet? Ej! Jeg kom til at adde ham. Hvem har addet ham? Det kan vi se så. Jamen, jeg kom til at adde ham. Det er mig! Jeg kom til at adde ham. Du kom til at adde ham. Du kom til at adde ham. Det er fordi, jeg skulle lige se, om der var nogen, og så... Hvem er ham der? Det er Mathias, tror jeg. Mathias var 6. Fuck. Kan man ikke sige det? Adam hader Mathias. Mathias? Han har sagt til mig. Adam, så skulle du bare sige til ham. Ja, Adam. Mathias, jeg behøver ikke ødelægge dit. De er allerede ødelagt. Det er faktisk rigtigt, når Kans liv er ødelagt. Ja, det er Hej Søren! Ja, og kan du godt komme til mod? Ja. Jeff Pilgrim. Han er nemlig verdens bedste mod. Ja, spammer. Der vil jeg også godt kunne godt. Ej, så er det rigtig spammer. Okay, Søren. Nu er det der, hvor jeg spammer. Sådan der. Er den der nu, så? Jacob, ja, du spammede. Det er spam. Du spammede af to ting samtidig. Så jeg smider det ud. Se det i kommentaren, at det bare blev spammet. Nej, det er på en måde, kan man godt sige. Det var ikke en, som skrev noget i fucking evighed. Ja, men du blev ved med at spamme det efter hinanden. Ja, men nogle gange, der var jeg inde i en stream. Det var underligt. Jeg var ingen, der ville. Så jeg skrev noget, var inde til 15 minutter. Så blev jeg banet for spamming, fordi jeg har skrevet sådan 20 sms'er. Magnus, skal du være med? Det er ikke Adam, hvornår er du klar? Se fucking fake, det der. Fuck, hvad er det fake? Jeg ser videoen. Lucas, the spider. Hey, my name is Lucas. I'm a spider. Det er så fake. Hvorfor fake? Ja, det er fucking fake, det der. Jeg ved ikke, hvordan man overhovedet kan lave noget, der er så fake. Det ved jeg ikke. Hvad er der? Det er sådan en video. Jeg skal prøve at sende den til dig over Discord. Prøv lige også sende til mig. Nej, du streamer. Før det, så er det ikke lovligt at vise mig. Yeah. Du ved godt, hvad jeg sagde. Magnus, når jeg streamer, så kan du ikke se min skærm inde på Discord. Du kan godt se den inde på Fortnite. Okay.
Det var, jeg er sådan inde på Discord nu. Du kan se, jeg sidder og skriver, men med min stream, der er jeg på Fortnite. Ja, Søren. Au! Altså, jeg ved godt, at det måske... Jeg ved godt, jeg synes bare, det ser lidt fake ud at tage den disk, som PlayStation 3 har. Ja. Det her, det er en PlayStation 3 disk. I'm Lucas the Spider. Så det her, det er... I'm Søren Søn. Prøv at se, det der, det er PlayStation 3. Så når man går ind på den, så unboxer han My First Solo Victory Battle Royale. Hvordan fandt op? Unboxer du? Okay, S4 i det. Og så er jeg også ind på PlayStation. Hej. Hej, jeg er 30 år og kommer fra Jørgen. Og så kommer du ind i den. Nej, jeg bor. Det er slukket nu, hvor der er dunes. Hvad sker der? Mere så gemmer jeg sig i. Og så vinder han sit første spil. Ja. Jeg har sikkert svedet det i. Det var der et klip. Hvor lang tid har videoen været ude? Appen har været ude i sådan en måned. Lad os være ude. Det går ud i den 21. februar. Så lad os gå ud på Fortnite Tracker og søge på hans navn. Lad os se hans gode stats. Yeah. Han er en bushy boy. Måde han vinder, han tager en bush. Ja. Yeah. Jamen, dreng, vi kan ikke spille alle sammen. Nu vil vi ikke spille alle sammen. Nej, vi kan ikke spille alle sammen. Hallo? Jeg er egentlig spillet om 4 minutter. Ja. Hallo? Okay. Men du så med ind i Save the World? Ja. Men jeg, Adam, jeg tror altså ikke på, at du bare har fået det gratis. Jeg tror, jeg er sådan. Jeg har lige været inde på det. Jeg tror, du har købt det. Fordi Søren kan ikke gå ind i det. Nu går vi efter lige få wins. Hvordan skulle jeg købe det? Jeg har ikke engang været inde under bordet. Jeg har ikke været inde under noget, hvor der står penge. Jeg var bare inde. Det står på engelsk. Oh my god, ja. Det står måske Manny. Ej, det hedder sgu da bare. Jeg tænkte på min Xbox. Og så trykker jeg på den, og så kommer der bare et sort skærm. Oh my god. Så kan jeg spille det. Og så kommer der også et sort skærm. Ej, jeg har ikke købt det. Save the world, learn more, og så klikker på den. Så nogen, der vil spille her i kvælde, køber den bare direkte. Ja. Det har... Har du købt den? Nej, jeg svær. Du har købt den? Jeg har et kreditkort til. Han har sikkert din boss. Adam, du kan se, Adam, du kan se, om du har købt det. Vi har været. Jeg er ligeglad. Adam har også kysst med. Jeg er ligeglad.
bag, om I siger, om jeg har købt det eller ej. Du har også købt Thajas. Ja, jeg har det. Hvad er det, jeg har købt? Hvad er det, du har købt Thajas. Men jeg er ligeglad med det. Han er fint nok. Fint nok. Okay, må vi gerne tage på anden her? Hvordan man crafter alle de her ting der, fordi det forstår jeg altså ikke. Jeg forstår heller ikke, hvordan man kan købe det. Jeg forstår heller ikke, hvordan man kan købe det. Nej, hvordan man køber det. Men fint nok, kan I ikke bare lade være at snakke om det? Så, hvor? Hvorfor skal det være ting? Først smutte ud af vinduet. Jo, først smutte ud af vinduet. Altså, mit vindue det er faktisk lukket. Det er mit altså også. Ja, altså, der er alt for koldt ud på tøvende. Det er altså. Det er fucking godt. Men er det, altså, kan I bare være ligeglad? Ja, vi siger bare det til, hvis du er nødvendig. Ja, men altså, jeg kan godt lide. Okay, fint nok, men altså, jeg forstår bare ikke, hvorfor jeg skal... Kan vi ikke bare gå i gang med et game? Jamen, du sagde jo, at du ikke har købt det, så fortæller vi dig, at du har købt det. Det har jeg ikke, jeg har ikke engang været med. Men okay. Adam, du kan ikke... Men fint nok. Man, hvis du siger, jeg køber det. Jeg er ligeglad. Adam, du kan gå ind på den e-mail, du har logget ind på for at købe tingene. Og så kan du se, hvad du har købt. Og så kan du se, om du har købt det for mange penge i dag. Adam, han sagde, at han har fået det gratis, men så var hans mors credit card linket, og så har han købt det. Har jeg ikke. Har du bare købt det? Er det for din mors penge, Adam? Fordi drenge, jeg kan ikke engang købe det. Jeg kan ikke købe det. Jeg vil ikke kunne. Jeg kender ikke min mors ud. Men Adam... Adam, hvordan skal jeg købe det? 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 Adam, det er sådan, Adam. Hvis vi har linket sin account... Så det går til en øre. Og hvis den e-mail så har linket en account med dit credit card, fordi credit card er attached til det, så behøver man ikke skrive koden, når man køber ting. Det køber bare automatisk, hvis man tænker på det. Det kan være. Jamen, hvordan ved du, er det ikke din mors e-mail, der er profilen der? Hvis det er din mors e-mail, så kan hun have gjort det, du vidste. På grund af, hvis e-mail bare er linket med credit card, så er det sådan. Så er jeg også linket med Fortnite, fordi Gmailen er linket til Fortnite. Men det er det ikke, fordi jeg ved det. Men hvordan ved du, at din mors e-mail ikke er linket med hendes egen credit card? Fordi, altså, hvorfor er det så, at hvis nu, fordi at før, og jeg har ikke så det eneste. Jamen, det kan være det. Og jeg har spurgt dig. Du har ikke gjort sådan et eller andet. Og det har jeg ikke. Adam, nej, det har jeg ikke. Hallo, Adam. Hej. Adam. Skal vi spille? Spørg du om spil? Ja. Det kan du godt, jeg skal bare lige vente 10 minutter. Fuck mig selv, altså. Okay, men... Oh my god. Kan vi godt blive venner herinde under? Ja, men jeg skal bare vide, hvad du hører først. Jeg havde bare meget forvåret med stort M. Okay, det kan du godt lide. Det er bare, jeg skal bare lige ind i det, fuck mig selv. Ja. Ja, har du egentlig... Er du nu Fortnite til en telefon? Nej. Er du klar, hvor svært det er? Oh? Er du klar, hvor svært det er? Jo, jeg har faktisk Fortnite. Jo, jeg har Fortnite til mobilen, men det er virkelig svært. Jeg har prøvet det en gang.
Jeg kan slet ikke finde ud af det. Ej, det er jo også det, du finder ud af at sige, hvis jeg... Ja. Jeg spiller på dit. Ja. Er det gratis? Ja. Er det gratis? Ja. Okay. Er du sikker på, at de måske ikke er linket? Jeg er 100. Men Adam, du kan lige prøve at spørge hende, og så kan man nemlig kigge og se, om der er nogen, der har købt noget fra ens e-mail i dag. Hallo? Det har jeg været med, og hun har tjekket. Jeg har ikke engang. Hun har tjekket 2 gange. Jamen, her er det her logik. Man kan ikke få det spil fucking gratis. Men mindre en har en kode til det. Hvis du skal have fra en, der har spillet. Jeg må ikke købe spil af min mors tilladelse. Jeg spørger hende først, hvor jeg kan. Jeg kan ikke sådan gå ind og downloade det. Hvad nu vidste jeg, at du kom til at købe det, uden at du vidste det? Men hvordan skulle jeg komme til det? Fordi hvis der stod et eller andet med buy og trykket, og så skulle jeg få alt muligt ind. Jeg kender ikke koden. Og jeg ved også, at min mors e-mail... Adam, de har logget ud. Adam, de har logget ud. Jamen, er modtaget med fatter? Mm. Jeg går ned og spørge, og så skal jeg fortælle dig, hvad hun siger. Man kan se dig, og det er inde på YouTube hele tiden. Hele livet. Adam? August? August er ikke her. Nå, August han går hele tiden sådan der, når han kommer ind, og du går bare sådan, man. Det er da Lad os se, hvad Adam siger. Mm. Prøv at tænke, hvis hans mor bliver sur på ham, fordi han har købt det. Adam, han siger, at han har købt det gratis. Han har været på at have det som en mission gratis. Det kan du ikke. I Fakta holder vi åbent i dag og resten af påsken i 371 butikker. Magnus, tør du? Nej. Magnus, tør du? Der er ikke engang noget, der er købt. Ja, men du kan ikke bare få det gratis, kan man? Man kan ikke bare få det gratis. Kan man ikke? Men, så er jeg ved det. Man kan ikke få det gratis. Der er en så bevis, at jeg lige bare tag med ind igen. Fordi jeg kan ikke klippe. Du kan ikke få det gratis. Men du har ikke fucking koden. Man kan ikke få det gratis. Adam, skal du være med til game? Jeg har fucking købt det til dig. Mine er der fucking købt det til dig. Skal du være med i games og join? Sådan, jeg har engang delt en Xbox. Men nogen som helst. Ja, men du forstår heller ikke det her. Man kan også købe ting som en gave. Har du tænkt over det? Det kan man over de fleste ting. Der kan man købe det som en gave, hvor man giver det til YouTube. Det kan man ikke på Xbox. Jeg ved, hvordan Xbox fungerer. Oh my fucking god, Adam. Det er noget, man kan på computer. Men man kan godt give ting til Xbox. Det kan man i hvert fald på mange ting. Det kan du også på PlayStation. Der er ikke nogen, der kan skrive, og så kan de give mig det. Fordi at jeg tror, at de kan ikke komme ind på min profil, og så give mig det. Der er noget, hvor man kan skrive en, hvor man kan skrive, købe noget som en gift, og så kan man skrive det username, man kan give til. Og så får man bare det uden at logge på ens account. Ja, det kan man. Det kan være, at man har gjort det. Jeg synes jo bare, at det er fedt. Jeg er sådan glad over, at jeg har fået det sådan. Jeg er bare sådan, at jeg var glad. Fordi jeg var glad, fordi jeg... Ja, Adam, de er gået. Kom, Adam, bare join.
Ja, og så kan du lige få mig som ven. Men altså Augustus. Hvad er nu Augustus? Er nu storebror, han sagde, at finder nu hedder Safe World, det kommer til at være gratis. Han ved ikke, om det var nu, men det kommer til måske at være gratis. Mm. Du skal ikke tro på det. Det kan godt være, det fik. Dab. Det er bare dab. Hallo. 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 Det er ikke vores problem, min mor kommer op en eller anden dag og siger, Adam, du har taget 180 kroner fra min bankkonto. Koster det kun 180? Det koster 200. Ej, det gør dig. Det gør du. Fordi jeg ved selv, at jeg kan købe det. Jamen, jeg siger... Jamen, hvordan har du så fået det? Så egentlig kan det bare være ligeglade. Adam, prøv lige at join Magnus. Og så kan vi spille et game, i stedet for at snakke om det der. Jeg synes, det kom. Det er ikke okay. Men altså, vi alle sammen kan ikke spille sammen, så mig og August, vi er bare sådan, at måske mig og August, vi bare kan spille Save the World imens. Jo, fordi Søren han skulle lige noget, sagde han. Nej, jeg er lige her. Mig Magnus. Hvad? Søren han ringede til os, og fat i os. Ja, joiner lige mig. Skal du med til at spille Save the World? Nej. Jeg er i gang med at få en hoverboard. Nå, men så join nu også, Adam. Join også, vil du være med. Nå, nu er jeg også med Tyson. Jamen, hvordan gør man det? Jamen, den er grund. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Det synes jeg bare underligt. Du skal bare, hvad hedder? Det var til at tilføje dig, for du kan ikke tilføje dem. Nå, Adam, du skal prøv lige komme ind. Adam, join nu Magnus. Det har de jo lavet deres nye opdatering. Det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Og det er dejligt. Adam, hvis du ikke joiner inden for 10 sekunder, så starter vi. Men jeg skal vente i 1 sekund. Nå, okay. Jeg tror det var en. Men så inviter mig lige som ven. Jeg har tænkt mig at spille Safety World med mig. Hvad? Og står det ikke offline med mig? Hvad sagde du? Du har tænkt mig at spille Safety World med mig. Skulle vi ikke spille det? Hvor gider du overhovedet spille? Jeg sagde, jeg er i gang med at klare mig. Du kan bare sige til, når du kan, fordi jeg også kan det der hårde. Ja, det kan du ikke få, før du er leder 20. Ej, what? Jeg kan ikke trække ud af det. What? What? Oh my god. Hvor fuck er de jallabiler? August, kan du give mig nogle af de der orange mobil, så kan jeg bygge med folk. Du må finde dig lort. August, kom om. August, jeg ved ikke, hvordan man får. Det gør du. Ja, det er fordi, jeg spiller det i lang tid. Ja, kan du så ikke også lige hjælpe mig? Nej, du må selv klare det op. Og Adam, så skal han så droppe alle hans gode våben til dig, eller hvad? Ja. Nej. Præcis. Ja.
Ej, du kan måske bare, du kan bare vise mig måske, hvor de her ting er. Nej, fordi man ved ikke, hvor fuck ting er. Det er jo fucking random. Adam, jeg har ikke spillet. Og jeg ved det. Fordi han har spillet det hjemme med mig. Som lama! Jeg er jo også nybegynder. Nybegynder, men det er jeg sgu da også, jeg har engang, Adam. Adam, men Magnus. Prøv, jeg har det. Nej. Og så, jeg er jo lige begyndt på det. Jeg ved ikke sådan, hvad det er. Jeg har aldrig prøvet det før. Kom, drenge, vi går herop. Og du har haft det? Ja, og hvor mange matches har du egentlig spillet? Jeg har kun spillet to. Nej, han har spillet fire. Okay, Adam, jeg har spillet én, Adam. Jeg har spillet én. Kom, nej, drenge. Han har ikke engang spillet fire, han har spillet 10 stykker. Adam, jeg har spillet der mange. Jeg har spillet med mig og min storebror Thijs i fucking lang tid. 2 timer. 4 timer. August, vi har spillet 2 matches. Nej. Vi spillede... Jo, vi gjorde. Vi spillede 24. Good match. Vi spillede 24. Hvad fuck er de der hippie? Det er skadekærlige quick match. Det er det rådigt. Det er bedst over til, Hvor er I lige ved at finde? 24. Okay, hvornår kommer Thijs på? Det ved jeg sgu da ikke engang til. Jeg ringte til ham. Hvad har han telefon? Og hun strøm. Fandt han ikke strøm? Ja, vi har haft en dag, der også i går. Det fik. Han havde ikke strøm i går. Og det havde den. Og så... Jeg kan bare høre sådan, mor! Du skal hjælpe med at tørre sig selv. Du skulle bare have mad. Du kunne ikke gå ned i køkkenet og hente det, mand. Hvordan? Har du også været, du har stået lidt ud i køkkenet? Fuck, hvor lækker der blev backstabbet. Fuck! Nej, jeg var bare heroppe. Jeg er også backstabet. Det er bare dejligt. Det er også meget. Det er bare pisse dejligt. Og der var sådan en hippie bil. Det er pisse dejligt med backstabet. August, når man køber dem. Når man køber Save the World, går den så bare automatisk ind i det. Så skal man ikke vente på noget. Jo, du skal spille sådan en trailer. Ja, ja, men. Er det ikke bare sådan how to build og sådan noget? Nej, det du lærer bare sådan noget. Okay, det. Ja, jeg gør nok god i det her spil. Jeg kan slå dig ihjel med en fucking pickaxe. Hvad vil du gøre? Vi vil gerne have mig i kamp, hva'? Hej, lorte. Headshot! Skal prøve et game med de nye mode, eller hvad? Adam, skal du være med? Så skal du til at ind. Nej, ikke ham nu. Hvem fanden er det? Hvem fanden var det? Det er en, jeg kender. Eller jeg kender ham ikke. Jeg mødte ham bare over Fortnite. Gå nu ud med dig. Okay, vi kan faktisk godt spille med ham. Hello. Hello. Boom. Adam. Adam. Yeah. Hello. Look. Oh, der holder lige en hippie-bil mere.
Magnus, klikker du lige ud i. Jeg føler allerede klokken, den er 2 om natten. Jeg er allerede virkelig træt. What? No. No. Jeg kan ikke klikke ready. Thijs Nielsen, han har lige skrevet hej på streamen. Hej Thijs. Thijs, kommer du ind og spiller? Adam. Adam, skal du være med? Så prøv lige at join, og så kan vi blive venner. Eller kan du ikke lige invite mig som friend? Jeg har bare meget forældre med stort hjemme. Prøv lige at gøre det. Prøv Marius, jeg skal vente 19 minutter. Jeg prøver lige at gå ind i et andet spil, og så ud af det. Okay. Hvor er jeg stadig? Hallo? Ja? Hvor er jeg en stemme? Klar? Nej. Er det nu, Adam? Adam, ja. Er den der nu? Oh. Adam, Ben. Maja, stop. Spil ind. Der går lang tid nu. Bare rolig, jeg snart kommer. Skal du være med til PUBG? Hvad? Skal du være med til PUBG? Jeg har det. Nå. Nå, men så spiller vi bare lige. Jeg inviter lige som ven. Jeg skal bare lige se, hvad du hedder. Kan du ikke bare invite mig som ven? Det er meget nemmere. Bare tryk på mit navn, og så kan du se, hvad du skal skrive. Gå op og... Bare tryk-alarm. Helt lømmende tryk-alarm. Kan du ikke lige sende dit navn hernede i chatten? På Discord? Jo, jeg skal lige... Nå, men jeg kan lige så godt bare... Nej, det var August. Oh, shit. Hello. Jeg skal ikke bare fortælle, hvad det hedder. Er det ikke nemmere? Nå, men jeg ved godt, hvad det hedder. Jeg kan bare kopiere det. Add friend. Sådan der. Sådan der. Så bare lige tage imod den. Har du taget imod den nu, Adam? Ind i Fortnite? Nej, ind i Discord. Der, friend. Jeg står ikke lige inde ved dig, Maja. Where are you from, guys? Jo, jeg har sendt en til dig. Adam. Okay, inde på den her gruppe, vi har. Ej, hallo, jeg gider ikke komme i. Jeg møder alle. Sådan der. Inde på
den gruppe, vi har, så tryk på mit logo ude i højre side på midten, og så kopier det, og så tryk, og så er der sådan en boks, der står friend, så tryk der, og så står der add friend. Kan jeg kopiere det? Ja. Nej, skal jeg kopiere det navn? Ja, bare kopiere det. Og det står med stort. Er det dig med stort? Jeg havde bare meget forløb. Altså, ja, ja. Det her. Bare tage det der med. Det er sådan en abe. Ja, og hvad så? Ja, og så er der sådan en lille ting, der hedder friend. Sådan en lille box. Og så bare tryk på den. Er den sådan, Den er to efter Magnus, to op ved Magnus, og så er den lige ved siden af. Må lige se. Så er der sådan en, der vinker. Nej, men det er sådan, tryk på mit navn, som abe. Tryk på, find et abehoved. Ja, og så skal jeg... Har du kopieret det? Det har jeg gjort. Det har jeg gjort, Maj. Det har jeg gjort. Det er bare det der med, hvor er den der runde ting der? Hvor satan er min marker henne? Det har jeg gjort, det der. Ja, og så er der sådan en ting, hvor der står friend oppe sådan venstre ørenagtig. Sådan med en hånd, der sådan ligner, den vinker. Ja. Ja, så trykker du på den. Ja. Og så går du sådan, der er sådan en gul boksen. Der er sådan add friend all online pitting og blokeret. Og så trykker du på add friend, eller bare, nej, så står der enter at discord tag, hashtag 0000. Ja. Ja, og så det du har kopieret, bare skriv det der. Så kan du bare trykke, hvordan er det nu der? CTRLC. Nej, CTRLV, ja. Bare tryk CTRLV, og så kop. Okay. Har du gjort det? Ja. Og så send friend request. Ja. Nej, vent lige, what? What? Ej, rib. Nej. For fuck's sake. Hvorfor skal jeg nu... Hvorfor? Nu skal jeg til at gøre det igen. Oh my fucking god. Åh, jeg kan bare add friend. Ja. Jamen, jeg skal gøre det hele. Jeg skal gøre det hele forfra. Nej, men prøv at gå ind på den ting, vi snakker på. Den ting, vi snakker på. Ikke ja. Også? Ja. Så tryk på det der abe noget. Har du gjort det? Ja. Ja. Og så... Jeg tryk på aben. Nej, tryk på den der abe. Ja.
Nej, du, jamen, du skal ikke sådan, du skal højreklik. Eller hvordan? Jeg fandt ud af lige før. Men skal jeg komme ind? Du skal bare prøv at gøre mig som ven. Jeg har sendt en friend request. Gå op i friends, der som du gjorde, der du prøvede at invite mig. Og så tryk, og så ser, står der et ettal. Ja. Ja, og så tryk på det. Ja, og så accepterer. Nå. Ja. Vent nu. 2 sekunder. Og vi er venner, Marius. 2 sekunder. Ja, vi er venner. Skal jeg lige ringe til dig privat? Jeg ringer lige til dig privat. Adam? Adam! Hej. Hej. Kan du høre mig? Hej, Øs. What the fuck? Hallo? Hallo? Ja, hallo. Ja. Og der var du. Okay. Hvor lang tid går det, før du kan komme ind i Fortnite? Jeg kan lige gå ind i Fortnite. For hvem er alle de andre? Nå, det er jeg tror et stykke. Skal lige se, hvem det er. Den der penge ting, det er Magnus. Og den grønne, det er dig. Hesten, det er August. Cristiano Ronaldo, det er Elias. Den grønne, ligesom dig, er Jakob, Samuel. Og Aben, det er mig. Det der ting, det er Søren, det der dyr, og den gule, det er Valdemar. Hvor lang tid går det, før du kan komme ind? Den starter lige op på ny. Jeg tror nok, at jeg godt skal komme ind nu. Prøv lige sige, hvis du kommer ind. Du skal snart være inde, Adam. Eller du kan, det kunne da også godt være, at jeg bare har downloadet en prøveversion. Ja. Det kan godt være. Lige tilbage. Adam. All the pranks in this video are published strictly for comedic relief. Follow the guidelines performed by Ja. Er den inde?
Oh my fucking god. Hvor lang tid går der? 35 sekunder. Nå, okay. Okay. Chocolate sponge cakes to imitate soft soil. The mess is your friend's heart is not like that. Your diet, offer for her to try it. Then reveal the secret. It's a sponge cake soil. Eat your cake or take a fork and taste the soil in the pot. These wipes look quite plain. We've got a wipe, then another one, and again. She keeps pulling the wipes out of the pack. When is it going to stop? It looks like a famous hat trick. The difference is, we've got a never end. I make a little surprise for her. Look, there's a guest in your pack. My friend's frightened. Ella. She takes a weapon and starts to fight. Hvad er der? Jeg kan spille. Jeg kan spille Fortnite. Hvorfor ikke? Den siger altså... Fordi, når jeg kommer ind, så siger den, jeg skal vente i 35 sekunder. Når jeg kommer ind igen her bagefter, men jeg skal vente i 45 sekunder. Jamen, bare lige prøv at vente. Hey, take it easy. It's just a beat. It won't hurt anybody. I've got my flakes at last. Though, it's not the way I expected. Altså, den tæller ned, mens så jeg kan gå derovre og andet. Så skal du bare spille lidt sikkert. Skal vi prøve at spille Agazette sammen? Ja. Nå nej, du kan sgu da ikke spille Agazette. Du er ikke computer. Man kan jo godt sige FIFA. Nej. Nej. Mega sjov. Hvad går det ud på? I offer a burger with cola to my friend. Det er sådan, hvor du starter. Du er sådan en pirat, og så skal du tage, og så skal du sådan finde en skatte, og så skal du købe ting. Jeg kan have måske lige dele. Se, nej. Prøv lige sådan, du kan det. Og så er der sådan alle mulige, sådan noget, du kender godt kraken. What do you think about yeah. pineapple with altså, a kæmpe filling? Cut the top off from a pineapple. Så når man sejler på vandet for eksempel, så kan den bare komme op og smadre en ski. For the pineapple from the inside. And if hvis jeg lige kan dele skærm, så kan du lige se den. Amela. Cover with pineapple. Treat your friend with a fresh pineapple. She takes off the top. And what does she see inside? Guess what? Yellow, tasty, and smelling gorgeous. Is it a pineapple? No, it isn't. It's french fries. Anyway, she doesn't look disappointed. Just the opposite. She loves french fries. Og så også det, at der er også andre mennesker, så sådan noget. Så der kan godt komme nogle andre folk, sådan noget. At der kan sagtens komme nogle, altså når jeg spiller lige nu, så kan det bare komme og røre mig. Jeg spiller lige lidt. Søren. You. Okay, jeg spiller bare lidt et sniper shootout. Der er tre, der ser med. Ser du med på streamen? Nej, hvad hedder den? Den hedder Marius Folborg inde på YouTube. Du skal lige abonnere mig. Marius Folborg? Ja. Jeg skal nok gøre dig til medlem, hvis det er. Marius Folborg?
Marius fra Aalborg. Jeff Pilgrim. Hvad så ser du nu? Hej Adam. Prøv lige at skrive noget i chatten, så kan jeg nemlig gøre dig medlem til. Jeg skal logge på. Ja. Adam, kan du ikke lige tage... Kan du ikke lige slukke for lyden inde på streamen? Oh, holy shit. Ej, altså det er solo, ej. Majs for Aalborg. Majs for Aalborg. Majs for Aalborg. Hvad gør vi? Mange abonnerer har du? Jeg har ikke så mange. Ja, jeg har fint nok mange. Ja, fint nok. Prøv lige at kigge den der video. Prøv lige at kigge den der video, der hedder Slik Channel Sushi og Barbecue. Hvor mange visninger den har fået. Den har fået 36.000 visninger. Was ist ja immer noch krank? Lukas ist ja immer noch krank. Also. Adam, prøv lige at tage headset på. Eller så skru ned for lyden. Altså, jeg så er så tiltet rasiert. Doch, Sniper-Modus ist ganz schön tiltet. Das ist richtig easy. Du musst einfach nur bauen. Einfach nur bauen. Lego. Wo geht ihr? Keine Ahnung. Nee, ich meine halt Häuser. Lass keine Main. Ahnung, Main-Gebäude oder sowas. Ja, okay, dann komm ich mit. Weil die Chance, dass du da getroffen wirst, ist so gering, dass du da irgendwie abgeschossen hast, also im neuen Modus. Fliehen, Digga. Wir sind schon gelandet, bevor ich überhaupt ankomme. Hallo, einer an dem hier Spieler mit, die Taylor, tschüss. Ja, wenn tschüss. Du mit der Sniper treffen, dann ist wirklich verstanden. Jojo. Ellen, tschüss. Noch keine Waffe. Wenn jemand kommt, dann nur noch fangen wir mal. Digga, kann ich die Autosniper haben? Was? Lass mal. Warte kurz. War auf jeden Fall jemand drin? Bitte. Komm, wir gehen hier runter. Look! Der ist richtig farlich, der gör. Ich hab Blacks. Ja, sagen Chuck, Chuck mit den Tilted Towers. In Chuck, Chuck mit den Tilted Towers. Oh, gern. Was denn? Was macht denn Tim? Ah, ja, warte. Ja, weiß Helle, aber nicht. Vorsicht, hier unten sind irgendwo Fallen. Vorsicht. No, help me. What? Hallo, ihr ficken Piel in Omsen. Ha, ha, ihr ficken Piel in Omsen. Hallo, das Fallburg. Help me, help me. Da kommen welche. Digga, das ist echt hoch im Hell. Oh mein Gott, da ist einer. Willi! Was will er denn? Wo? Ach so, sehen. Was? Aber jetzt? Digga, die kannst du nicht kriegen. Du kannst sie nicht kriegen. Schön. Easy. Dem habe ich aber einen 60er Hit gegeben, ne? Ich habe keine Munition. Meinst du, das wird fliegen? Der will ich hin. Digga, das ist ein Jumphead, das ist ja richtig lit. Ja. Ich hab einen 50er mit ihm verpasst, ich hab einen 50er. Digga, Vorsicht, da unten zu fallen, ne? Der will aufs Jumphead. Digga, schon wieder auf Jumphead. Wer will ihn? Ich brauch. Digga, wo ist der Typ jetzt? Weißt du, das ist der Kirme? Hey. Da unten sind zwei dunkle Reisende. Helft mir, ich bin zerfickt.
hasse mein Leben. Weißt du, was ich mache? Naja, du, Rip. Ey, dann mein Docke, du komm hin. Wie lange ist da oder? Du skal snart være klar. Selveste og sødeste og dejligste fyr, Peter. Fordi vi skal lave noget vildt i dag. Vi skal lave noget rigtig vildt. Og jeg har brug for en player, så derfor så tænker jeg, jeg må hellere ringe til Peter. Ej, vi skal til at lave sådan en, jeg har aldrig. I har fyret en masse spørgsmål på min Snapchat, så hvis I ikke har telefonen, kommer man til at stå lige. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvor lang tid går der? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Magnus, der er en, eller Magnus, der er en, der spørger dig. Prøv lige at gå helt oppe i toppen. Du lyder som en, prøv lige at gå helt oppe i toppen. Hvad er der en, der spørger mig om? Prøv at gå helt oppe i toppen. Så er der sådan en rigtig... Ligner ved... Den pige, der skriver et eller andet, jeg ved sgu ikke. Hallo, det skriver... Det er Frederik fra min klasse, jeg skriver, hej, det er Frederik fra din klasse. Det er hans mor på filbillede. Der er en eller anden pige, der skriver. Der er en eller anden pige, der skriver. Det er min far. Sorry. Der er en eller anden pige, der skriver. Det er Frederik. Hallo, du kan da se, der står. Hej, Marius, det er Frederik fra din klasse. Hvis du ser det, så sørger vi undskyld. Hvad tror du, jeg siger? Like... Okay. Så, der er nu ind igen. Pringles. Kom, game. Jeg prøver dem der. Det er fint. Jeg skal heller ikke have så mange. Jo. Har du købt en ballplads? Ja. Har du købt en ballplads? Ja. Hvor startede du så henne? 25. Har du? Ja, det var fordi jeg købte det, fordi jeg troede ikke, jeg nåede det. Men det gjorde jeg så. Ja, du nåede det rimelig. 28 sekunder. Oh my fucking god. Okay, måske. Hvad var det? Nej. Det var bare det her. Ja. Yeah. Du tager bare det der. Jeg vil ikke have mere. Hold op for 2 stykker. Det er allerede nok. Det er sådan det er godt, vi har det på stream, hva'? Hun tabte lige en skål tips, min mor. Ja, du har det med streamen. Mor, han så det godt. Flot, mor. Ja, tak. Hvad døde min mate egentlig? Jeg skal vende for mig tid. Hvorfor gør mit Fortnite sådan? Køb en computer. Jeg fik et chok. Jeg har sagt, at jeg ønsker mig en stasen. Jeg ønsker mig også en stationær. Har eller hvad? Ja, når jeg. Kan du shuffle? Du en shuffle help. Tak.
knapp. Gott, hvad skal jeg? Hvad skal jeg? Shuffle? Jeg har ikke shuffle. Så bare lave splish, splish, splash. Robotdans. Og? Robotdans. Jeg gør den med dig. Du skal også gøre den i virkeligheden. Når du gør den. Nej. Det kan jeg sgu ikke. Du kan så. Ser du min stream? Ser du min stream? Tak. Er klar til 360 no-scope for 400.000 meter? Joi! Fuck, de ramte en! 4 milliarder meter! Hvis du havde gjort det, så havde jeg godt kommet med. Jeg ved ikke, for mig, hvad jeg havde gjort. Du har reddet dit hår af. Ej! Jo. Ej. Ej, jeg skal klippe hår. Fordi jeg gider ikke at så langt på. Jeg var kort hår. Du skylder mig stadig noget, Adam. Du skylder mig stadig noget. Jeg skylder dig. Kan du huske den der aftale, vi havde? Du kan sagtens købe en, Marius. Du kan sagtens købe en. Jamen, jeg kan godt købe, men du har... Nej, men du... Vi har aftalt det, Adam. Altså, det koster en femmer. Spil bio på McD, og så se, om du kan vinde et eller andet. Jamen, du har lovet mig det. Nej, come on. Nej, Adam. Oh. Come on. Hvem det? Okay, så... Hvad siger du, jeg scope? Vil du lave trick 6 i no scopes? Ha! Ja, det gør jeg lige om lidt. Det er mikroskop. Ja, det er mikroskopet, og så er det... Mikroskoper. What? No scope. Jeg kan høre nogen herovre. Så nak dem. Hoi! Er nogen af jer mig, der skal have noget flæk, eller hvad? Oh shit. What? Kunne du ikke også høre dem? Skype. Majs, du har ikke et kæde nu. Kom on. Hvad nakker du ind? Halløj. Styr for det team. Nej, man er skudt. Du skal højere op, mig. Jeg har ikke mere materialer. Nå, jeg ved ikke engang, hvad jeg har gang med. Øj, det var tæt på det der. Skater. Jeg var sådan virkelig tæt på at ramme ham. Tæt på var du? 1 centimeter. En centimeter? Oh, damn! Han er lige hernede. Oh, damn! What? Min nok. Jeg døde, Adam. Min nok. Hvad? Døde du? Mm. Jeg kommer. Nej!
Adam, hvor lang tid er den til, den er opdateret? Det er når jeg kigger igen. Oh my goodness. Hvor lang tid er det til? Hvor lang tid er det til? Der sidder lige og lover. Fucking tænder mig. Fortnite bare skal gøre sådan her. Det er Epic Games. Fucking sådan. Nu bør Epic Games sige sådan. Det er en livestreamer. Hvad? MGM Nation, de livestreamer sig nu. Hvor mange år var det, da du lavede den her video? Du kan se, hvornår den er lavet. Og ham der, han larmer. Det er fucking Malte, det der. Hvad fanden? Det var det forkerte. Jeg mødte bare lige alle sammen. Jeg gider sgu ikke dem. Og det er bare for sjov. Skal vi ligesom det Malte, det her? Det er Malte. Har du tænkt dig at lave jelly? Jelly? Nej, ikke jelly, men har du tænkt dig at lave sådan rigtig jelly cola-agtig? Mm. Den her video. Hallo, ham og han har ikke headset. Det larmer så meget, han har højtalere til eller sådan noget. Mine ører, de springer. Ej, fuck, har du lavet det her? Hallo, jeg var så tæt på at få et trap kill. Er det så bare jelly? What? Er det jelly? Hvad er det? Altså den her video, hvad meldte det? Holy shit, jeg fik et chok. Dude, can I get a sniper? Can I get a sniper? Ja! Kan jeg spille? Spille Fortnite, please. Nej! Hvad er der? Men i 47 sekunder! Nej, jeg døde af dem! Den her video, der med dig og Malte, og så putter du sådan, så tager du sådan en cola, og så skærer du hul, og så bliver det sådan noget jelly. Men er det ikke det? Jo. Hvordan fanden laver du? Hvad fanden laver du? Nu gad jeg fucking, kan I godt lave? Til video. Jeg bare, ja, hvordan laver du? Gelatine. Og husplads. Bare husplads med en sodavand og ned i en gryde, og så ind i køleskabet. 24 timer. Der var jelly, eller hvad? Ja, nu var med det der jelly. Det er jelly, det er jelly, det er jelly. Er det ikke? Jo. Coca-Cola challenge. Det er fail. Vi skal fandme se Lucas Spider. Hold nu, Adam, er du inde nu? Er du inde eller hvad? Jeg skal vente i 45 sekunder. Jeg går snart amok. Jeg gider ikke den der lovede Xbox mere. Den dårlige Xbox, den gider jeg ikke mere. Mouse, det er ikke. Fucking min Xbox, det er spillet. Der er så mange, der sidder og spiller lige nu, det er derfor.
And the Lucas Airman. Oh my god. Did a new cast. And remix. And remix now. My name is Slug. Lucas the Spider. And I'm an order in. Det sagde du også for 100 timer siden. Ej, der er så mange, der spiller nu. Jeg fucking... Oh my god. Kan alle ikke lade være med at spille? Hvad er den? Min storebror, han kan lyde som en ule med sine fingre. Ule, ule, ule. Og hvordan lyder en ule? Det kan lige godt med fingeren, så tager han den sammen, og så kommer der sådan en lyd, og det er fucking mærkeligt. Jeg gad, at du skal lære det. Han sagde, at man skulle vente til, når man bliver... At når man bliver 15 år, så kan man gøre det. Fake. Men det tror jeg ikke på. Prøv lige at hente din storebror. Hvorfor? Fordi så han kan hjælpe dig. Han skal lige fikse din Xbox. Jamen den, min Xbox, jeg fikser det bare fucking incredible. Hvad fanden nu her? Epic Games. Epic Games, de hvad er nu, de deres server. Der er mange, der så spiller på dem, så jeg bare sidder og vende. For der er en af dem. Der er der ikke mange, der spiller. Der er kun 9 af mine venner, der spiller. Nu? Mm. Men du skal også tænke i hele verden. Ja, ja. Men altså, jeg kunne jo også bare sætte... Hvis du går ind under din på måske... Kan du sætte din på dansker? Min er på dansk. Altså, hvor du spiller mod danskere? Nej, det ved jeg ikke, hvordan man gør. Vent lidt. Fordi, jeg tror, vi kan gøre det, fordi... Nej, vi skal bare spille med nogle araber, fordi de er jo ikke så gode. Ligesom nogen fra min klasse, de gør, de spiller bare med sådan nogle fra andre lande, og sådan nogle, der er virkelig dårlige. Og så vinder de bare hele tiden. Hvad? Issa, han sagde, at han spiller mod dem. Det er også det, han gør. Det er også det, han gør. Altså, prøv at, det må være fucking nemt. Altså, hvis jeg spiller mod sådan, jeg vil flække. Og det tror jeg også, du vil, fordi det er meget fucking godt. Altså, Jeg tror... Skal vi prøve at spille med dem? Skal vi prøve at spille med sådan nogle Brasilier eller sådan noget? Ej. Jo. Ej, mig. Det er jo. Det nej, men vi skal bare lige prøve at se, om vi kan... Vi skal få et no-scope kill. Et no-scope? Ja. Jeg tror, jeg fandme bliver svært. Nej, men det skal være i det nye game mode. Nå. Nej, vi kan bare lige få 10 wins. I cannot be wins all day. I træk. Nej, vi kan bare blive ved med at vinde, og så kan bare sige, vi har lige vundet 10 wins.
Ja, nå ja, vi har jo på stream her. 10 wins i træk. Nå ja. Ja, ja, så kan du streame det, så kan du bare sige, vi har 10 wins. Jeg tænker, hvad ved du? Vi skal bare lige se, hvad gode de er derinde. Prøv at se sådan et Kina eller sådan noget. Ja. Nordkorea. Så sidder ham der Kim Jong-un og spiller. For jeg så sådan en rigtig video med en der spiller med oh my god, min stor bare han sagde sådan han spillede med sådan nogle mega lort nogle de kunne slet ikke sådan at når de bygger så bygger de trekanter eller pyramider over det hele. What? Så stod de bare og gemte sig. Og jeg tror selv, at jeg kunne få en af dem på pik, for vi alle sammen kunne. Hvor lang tid skal jeg vende? Adam, 2 sekunder, jeg tror lige, jeg slukker streamen. Okay, vær lige. 3, 2, 1, ja. Kan du så ikke lige se det selv, hører det? 2 sekunder. Hvorfor fanden?